Hej og velkommen til. Jeg skal i dag anmelde en essens fra Korsvang, og det er hans The Devil's Blood Voodoo Child. Sådan her modtog jeg den fra Korsvang. En dampklar essens, væske, 6 mg, 50-50 VPG. Blandingsforhold har jeg ikke den fjerneste idé om. Jeg kunne selvfølgelig have spurgt Korsvang, men det har jeg ikke gjort. Jeg skulle også have anmeldt den her sidste weekend, men som sagt så er vejen til helvede brolagt med gode undskyldninger. Og jeg holder mig til hellere sent end aldrig. Jeg har dampet Korsvangs Tobak Steep Voodoo Child lidt on og off igennem hele ugen, og meget her de sidste par dage. Og har gjort det på mit normale orkester setup, og så på den her Vision spinner med en Kanger Evod på toppen. Jeg tager piv. Meget mild tobakssmag. Og jeg synes ikke, at den sødme, jeg får i de andre setups, den er til stede her. Meget svag i hvert fald. Jeg kan godt fornemme, den er der, men man skal sidde og lede efter den. Fin tobaks smag på Evoden. Og det er sådan set også det. Det er en ganske behagelig damp på den her. Så hopper vi over på K-fonden. Mikrocoil Watt. Der er fra halskras. Jeg får den der sødme. Der er noget, der er en eller anden frugt, noget søde, noget sødt i den her væske. Og jeg kan ikke sætte fingeren på, hvad det er, og det har jeg ikke kunnet gennem hele ugen. Fin halskras. Rigtig skøn smag af tobak. Og så med den der fine undertone af noget sødt, som jeg som sagt ikke kan sætte finger på, hvad det er. Jeg vil heller ikke navngive den, jeg vil heller ikke prøve på det, fordi jeg har ved Gud ikke den fjerneste i dag. Sødmen bliver du ramt af i munden, når du inhalerer, eller når du hiver ind i munden. Og den er der også som bagtrop, når du exhalerer. Men du har en meget fin smag af tobakkerne i den. Og når jeg siger tobakkerne, så får jeg et billede af, at der er 2 tobakker i den her. Og jeg har ikke kendskab nok til tobaksteeps til at kunne sige, at det er den ene eller den anden sort. Jeg kan blot sige, at de er milde, og de er behagelige. Jeg hopper videre til poppen, min steam turbine dual coil mesh. Og der er den der sødme, den er intensiveret. Tobaksmagene er blevet en kende kraftigere. Halskrasset er måske også en kende stærkere. Også en kende stærkere, men det er ikke noget voldsomt halskras. Smager rigtig godt
på steamturbinen. Det jeg har bemærket ved Voodoo Child, det er den og så en anden tobaksstib, jeg har anmeldt tidligere, er de eneste 2 tobaksstib-essenser, jeg har dampet-anmeldt, som ikke har det der nøde kick. Ikke fordi jeg savner det, jeg har bare en forventning til, at det er, når de er der, når jeg damper tobaksessenser eller steeps. Men den er fraværende på den her, og det gør sådan set ikke noget. Du får en fin smag af tobak, og du får en fin sidekick af den der søde, frugtagtige ting, som jeg ikke kan omgive. Den er rigtig god på en Genesis. Smager godt. På Strikeren, og jeg tror simpelthen det er fordi, at det har noget med ohmtallene at gøre. På Strikeren, der smager Voodoo Child ikke godt. Og det kan jeg tror ikke det er så meget med det på en dripper, jeg tror simpelthen det har noget med ohmtallet at gøre. Den her, den ligger på et ohmtal, der hedder 0506. Den her, den hedder 09. Den her, den hedder 1,1. Og den her, den er jo stoppet på 2,2 ohm. Men når jeg damper den på den her, så føler Voodoo Child sig ikke hjemme. Den bliver sur, og den bliver bitter, og den bliver gal. Jeg tager lige piv. Den kommer til at smage lidt af, den er lidt besk i smagen, og så smager den lidt af ikke ventileret kælder, hvis det kan give jer noget billede. Den er ikke god på dripperen, og det er højst sandsynligt på grund af ohmtallet. Er du til en lækker, meget fint tegnende tobaksstib, så synes jeg helt klart, at Korsvangs Voodoo Child må tages i betragtning. Jeg synes, den er god. Og jeg kan smage og fornemme, at det er en essens, som Korsvang har puslet omkring. Voodoo Child kan købes de her steder. I kan også vælge at tage direkte fat i Korsvang. Og det gør jeg selvfølgelig på den der. Det var ordene fra mig og Voodoo Child. Jeg siger pænt farvel. Hej.